Så er jeg forberedt så på stykker her. Det er igen træpladen, der er blevet malet. Her er det en oasiskugle fyldt med husløg med sorte nåle i, så det passer til underlaget. Og det er det samme her. Og det er ikke sådan en, når jeg finder på at lave sådan en her, så tænker man nogle gange på, hvem kan det passe til, ikke? Og det er jo ikke sådan en, at vi, altså, det bliver nok aldrig solgt til at stå på plejehjem, tror jeg. Det er sådan, det er nok mere sådan et lidt råt og minimalistisk hjem, de kommer i. Der går mange til. Ja, vi har faktisk ikke talt dem. Det er også tørre oasis, ja. Jeg synes, det er svært, når man, altså vi stikker dem på med nåle. Og så synes jeg, det er svært at stikke i våde oasis. Man kan godt forestille sig, så kunne de få lidt fugt og holde lidt længere tid. Men jeg synes ikke, vi kan ikke få dem til at sidde ordentligt fast deri. Og den her, den skal også bare pynte sådan meget enkelt. Det vil være synd at begynde at proppe sølvstjerner og sølvbær. Der skal alligevel et eller andet sølv på, synes jeg. Så det kommer der lige her bagefter. Så for at få noget pynt på, som ikke bliver for, skal man sige, for sødt og for pyntet, synes jeg jo, de her store sølvvipse. Umiddelbart så er der jo ikke så meget jul over vipse, men der kan man jo kalde det for en julevips, så bliver den jo. Man kunne også godt have brugt nogle glimmerstjerner, men sådan, jeg synes, man holder lige, bibeholder det der lidt rå look, når man har de her på. Og så vil jeg egentlig ikke gøre mere ved dem. Jeg synes, det vil være synd. Så tænker jeg, det er en hurtig dekoration, men så skal I prøve at stikke alle de der nål på. Dem sætter vi lige herned. Sådan der.